Velkommen til vores introduktion til Group Planner. Et solidt værktøj, der gør planlægning og koordinering lettere for dig og dit team. Med Group Planner finder du en gylden mellemvej mellem de simple regneark og de mere komplekse og dyre løsninger, specifikt rettet mod bestemte brancher. Vi har skabt et værktøj, der er lige til at gå til, uden at det koster en bondegård, men som alligevel har et væld af funktioner, der sikrer en perfekt arbejdsplan. Første skridt er at starte en prøveperiode på 3 måneder og at lade vores guide hjælpe dig med at sætte din kalender op. Det er lige til, ligesom resten af Group Planner. Vores brugerflade er holdt simpel. Du finder dine medarbejdere eller ressourcer i venstre side, og i bunden har vi gjort det nemt at skelne mellem forskellige aktivitetstyper med klare farver. På tidslinjen for oven kan du zoome ind på timer og minutter eller ud på uger og halve år. Det er nemt at oprette en aktivitet. Vælg for eksempel en aktivitetstype. Klik på intern ud for en medarbejder og nedenfor en dato, og fyld eventuelt detaljerne ud. Et andet eksempel. Pablo ønsker at holde 3 ugers ferie. Den planlægningsansvarlige Jens godkender Pablos ønske og låser den fast. Nu skifter Jens til ugevisning og laver hurtigt en vagtplan. Så skifter Jens tilbage til månedsvisning, hvor han bruger mønsterkopiering til at gentage planen. Jens skal ikke bruge tid på vagtbytninger. Vores system gør det nemt og sikkert for medarbejdere at bytte vagter, hvilket gør det fleksibelt for alle. Annie vil gerne slippe for vagten den 6. og sætter den ledig, men hun har stadig vagten. Jens Hansen hjælper Annie og overtager vagten. Group Planner er skabt til at være en håndgribelig hjælp i hverdagen. Vi ved, at ikke alle har brug for eller ønsker at betale for komplekse systemer. Vores mål har været at lave et værktøj, der føles som en naturlig forlængelse af det, I allerede gør, bare lidt nemmere og mere overskueligt. Tak fordi du overvejer Group Planner som dit planlægningsværktøj. Vi håber, det bliver til stor gavn for dig og dit team.